Hvis nu sammenligner med Sverige, de har jo deres eget, de producerer selv et kampfly. Ja. Nogle af de præsentationsvideoer, jeg har set, de beskriver altså også det, som du siger, F-35 kan indsamle informationer og kan kommunikere på alle mulige, både med jord og andre fly i luften osv. Ja. Det, så vidt jeg kan forstå, så kan Gripen faktisk også det. Gripen kan lidt af det samme, i en eller anden forstand. Hvad er forskellen så? Er det den aktivistiske politik, der er forskellen på Danmark og Sverige, når Sverige kan nøjes med det, de selv producerer, altså Gripen? Nej, det er det ikke. Der er også en anden ting i det. Det er vores samarbejdspartnere. Det er jo en kæmpe fordel for Danmark, når vi tager et sted hen. Vi tager aldrig nogen steder alene afsted. Altså, vi er jo altid en del af noget større i rammen af NATO som alliance, eller af en koalition, som for eksempel vi er i, når vi er i Irak og Syrien, amerikansk ledet koalition, hvor vi deltager sammen med nogle andre. Og det at arbejde sammen med andre, og operere sammen med andre, og have forståelse for, hvad de kan, hvad vi kan, og hvordan vi fungerer sammen, der er det altså hensigtsmæssigt, og for den sags skyld også billigere, at vi har noget grej, som matcher det, de andre har. Så vi bare indgår sådan på en lige fod? Vi tog sted til Manas i Kirgisistan i 2000, og det var et eller to, lige starten i nullerne. Og der var vi ude sammen med hollænderne med deres F-16, og nordmændene med deres F-16. Og der stod vi de tre nationer ved siden af hinanden, og kunne jo så se hen ad linjen, at her stod nordmændene med deres grej, her stod hollænderne med deres grej, og her stod danskerne med deres grej. Og samlet set havde vi jo alt for meget med. Men hver især havde vi det med, vi skulle bruge. Og der arbejdede man faktisk efterfølgende og fik lavet et koncept for, at vi kunne jo gøre det, hvis vi tog afsted det samme sted hen næste gang. At I så har det med, og I har det med, og vi tager så det med, og så låner vi hinanden. Og på den måde sparer vi faktisk en del på logistikken. Altså reservedele? Eller? Ja, reservedele, værktøj, hangar, altså alle mulige mærkelige ting. Og det er faktisk et koncept, som Danmark arbejder meget med sammen med de lande, der hedder European Participating Air Forces, dem som købte F-16 i 80'erne, hvilket vil sige Portugal, Belgien, Holland, Danmark og Norge. Og tilsvarende kan vi gøre det samme med f.eks. F-35, hvis det er det, vi får, hvilket jeg jo peger på i øjeblikket. I det, at nordmændene køber F-35, eller har købt, og hollænder gør det samme, og måske Belgien også på sigt. Men vores store nabo Tyskland gør ikke. Nej. Frankrig gør heller ikke. Men vi har aldrig opereret sammen med tyskerne. Nå, når jeg tænker mere på, hvis der skal opstå en lokal situation, så er det måske også smart at... Ja, rigtigt. Altså, men igen, det er jo nemmest for os at planlægge ud fra, hvad vi har erfaringer, og kan se, vi har gjort tidligere. Og vi har i bund og grund aldrig været nogen steder hen, i hvert fald med luftstyrker, sammen med tyskerne. Så derfor så er vurderingen også, og det kan man også se i den rapport, som kampflykontoret har lavet, ikke? Altså det sådan strategiske, jamen altså vi er meget mere afsted sammen med amerikanerne, end vi er med nogen andre. Hvis vi kigger på det andet amerikanske fly, F-18 Super Hornet, det kan man så sige, det er også amerikansk. Ja, det er det. Men det er US Navy, som bruger det. Og så er det så Royal Australian Air Force. Men så er der også noget, at de ville kun tilbyde det med to sæder? Ja, det er sådan en anden snak. Det kan vi lige vende tilbage til med det med de to sæder det ene sæde. Men vi har aldrig nogensinde arbejdet sammen med US Navy. Altså de steder, hvor vi har været, og det vi gør, er aldrig sammen med US Navy. Det er altid US Air Force og andre Air Forces. Så igen vil samarbejdet der heller ikke være det helt store. Så der vil vi komme til at stå et eller andet sted, for eksempel da vi jo stadig i Kuwait sidst, med et flystel, som ingen andre har. Og det vil være samme i bundskud, hvis vi flår Gripen. Hele diskussionen er det noget, Danmark skal deltage i? Skal Danmark være med til det her, eller skal Danmark ikke være med til det her? Og hvis det er, at Danmark siger, at vi er et overskudsland, vi har ressourcerne til det, og vi vil gerne være med til det, dels at støtte dem, som har det svært, og dels fordi vi kan se, at på sigt hjælper det sgu nok også os selv, så er Danmark jo med til det. Men igen, det er jo en politisk beslutning, om man vil det eller ej, eller man vil skære ned og så sige, at vi nøjes med at passe vores egne andedam, og så håber vi på, at der ikke sker noget ondt andre steder, som har en indflydelse på os, fordi vi ønsker ikke at deltage i det. Det er jo, hvad det er, Danmark vil. Og der kunne man så igen kigge på, hvis Danmark havde en national sikkerhedsstrategi, hvad skulle der så stå i den? Skulle der stå i den, at Danmark vil være en aktiv spiller på den internationale scene for at være med til at skabe fred og stabilitet i den store verden? Eller skulle der stå i den, at Danmark først og fremmest vil lukke sig omkring sig selv og så passe på os selv? Der tror jeg, baseret på de sidste 20 års erfaring, at der vil stå, at Danmark vil være en aktiv spiller, fordi at der er spillovereffekter for konflikter udenkring i verden, som vi godt vil med til.